Hej Børge. Goddag. Jeg var lige på vej over til tårnet. Vil du med? Ja. Lige siden mig og Børge gik ind igennem den portal, har vi været i den verden her, hvor det eneste ting, der er vigtigt, er, hvor højt op vi kan komme i tårnet. Ingen ved, hvor tårnet kommer fra, eller hvor lang tid det har været der. Men hver dag er der en masse, som prøver at komme op til toppen, men der er nogensinde nogen, der har gjort det. Så er vi her. Du går først ind. Okay. Var det det? Er det nu det? Hvor i mulighed vil åbne sig for dig lige om lidt. Hvad betyder det? Er du okay? Jeg er bare lidt ondt i hovedet. Vil du gerne have noget at spise? Ja. Nå, hvad var det egentlig, der skete? Først så kom jeg i en rum med en masse monster, som er dræbt, og så var en mærkelig stemme, der sagde, at muligheden vil åbne sig for mig lige om lidt. Den vi prøver igen. Ja, så er vi her. Jeg går hen først. Hvad er det her, mand? Lad os bare gå ind i den. Jeg tror, hvis ikke Rob er færdig endnu. Vent, hvad er det der? Han den få.